på skråplanet i det tilfælde, at der er dynamisk glidning. Det vil sige, at nu glider kassen simpelthen ned af, nu glider kassen ned af skråplanet. Og vi kan bruge den samme tegning som før. Det eneste er, at vi skal ændre gnidningskraften til at være dynamisk i stedet for statisk. Så hvad sker der? Ja, kassen glider ned af skråplanet, så den må have en lille acceleration den her vej. Og jeg kunne godt tænke mig at finde et udtryk for den acceleration. Men lad os starte med at skrive kræfterne op, dem vi kender. Det foregår fuldstændig ligesom sidst. Så hvis vi nu tager tyngdekraftens komposant i x-retningen, ja, det er jo lige med den modstående katete, så det må være lige med hypotenusen, som er m gange g, gange, og den modstående katete, det vil sige sinus til theta. Så kan jeg tage tyngdekraftens komposant i y-retningen, og det er selvfølgelig den hovedsliggende katete, så det er m gange g gange cosinus til theta. Det er fuldstændig ligesom før. Normalkraften, ja, normalkraften, den må jo stadigvæk være lige med tyngdekraftens y-komposant, fordi klodsen hverken svæver eller går ned gennem skråplanet. Så det er også fuldstændig ligesom før. Så normalkraften, den er lige med m gange g gange cosinus til theta, men peger selvfølgelig i den anden retning end, end tyngdekraftens y-komposant, så de to går ud med hinanden. Så den eneste forskel på kræfterne, der er i det dynamiske tilfælde, det er, at nu er gnidningskraften den dynamiske gnidningskraft. Og den er jo lige med den dynamiske gnidningskoefficient gange med normalkraften. Og normalkraften, den har vi jo stående heroppe, så det er jo m gange g gange cosinus til theta, så gnidningskraften nu lige med den dynamiske gnidningskoefficient gange m gange g gange cosinus til theta. Nu er det accelerationen, jeg gerne vil have fat i. Og når man skal have fat i accelerationer, så er det meget tit, at man skal bruge Newtons anden lov. Og hvad siger Newtons anden lov? Ja, den siger, at massen gange accelerationen af kassen er lige med den resulterende kraft, eller den totale kraft. Og vi kan jo tydeligt se, at accelerationen den går i x-retningen, fordi kræfterne i y-retningen de udbalancerer hinanden. Så det her det er lige med den totale kraft i x-aksens retning. Så hvad trækker kassen ned af? Ja, det gør tyngdekraftens x-komposant. Og er det den eneste kraft, der virker på i x-retningen? Nej, det er det ikke. Fordi at den gnidningskraften prøver at modvirke den der nedadrettede bevægelse. Så det vil sige, at den samlede kraft det må være ftx minus gnidningskraften. Og så kan vi jo skrive ind, hvad FTX er, og hvad gnidningskraften er. Så det gør vi så. Så der står masse gange acceleration. Det er lige med m gange g gange sinus til theta minus mu d gange m gange g gange cosinus til theta. Og så ser jeg jo hurtigt, at der er et m her, og det går ud. Jeg kan dividere med m på begge sider, ikke? Så m'erne går ud. Så tilbage står der et udtryk for accelerationen, som hedder g gange sinus til theta minus mu d gange g gange cosinus til theta. Og det var det udtryk for accelerationen, som jeg gerne ville have. Nu har jeg lyst til at gøre en ting til, fordi jeg vil egentlig gerne isolere den dynamiske gnidningskoefficient. Og det vil jeg gerne af den simple grund, at jeg skal jo bruge det, når vi skal snakke om det forsøg, I har lavet. Så nu tager jeg det her udtryk, og så isolerer jeg den dynamiske gnidningskoefficient, så jeg skriver det lige op igen, ikke? A er lige med g gange sinus til theta minus mu d gange g gange cosinus til theta. Så det første, jeg gør, er at jeg lægger my d, ja, jeg gør det langsomt. Så der står a plus my d g gange cosinus til theta, så jeg flytter my d gange cosinus til theta over på den anden side af lighedstegnet, og så står der g gange sinus til theta tilbage. Og så vil jeg gerne have a over på højre side, så jeg trækker a fra på begge sider, så der står my d gange g gange cosinus til theta
er lige med g gange sinus til theta minus accelerationen. Og så dividerer jeg med g gange cosinus til theta på begge sider af lighedstegnet. Så står der, at μ d, det er lige med g gange sinus til theta divideret med g gange cosinus til theta, og så minus a, minus a divideret med g gange cosinus til theta. Og her ser jeg, at g går ud med g, og sinus divideret med cosinus, det er lige med tangens. Så alt i alt, så får jeg, at den dynamiske gnidningskoefficient, det er lige med tangens til theta minus accelerationen divideret med tyngdeaccelerationen af g gange cosinus til theta. Og det her udtryk her, det skal jeg jo så bruge, i når jeg forklarer om det forsøg, I har lavet.